endnu mere height af dig. Fordi det så I ud til rigtig godt at kunne lide. Hvem vil tage her? Man kan choose Seeker for det. Jeg tror ikke, at der er blevet plads. That's Squid Game. Den her. Ja, men det er så sygt. 6 votes. Altså, det er Squid Game. Okay, jeg skal væk. Ja, det er mega fedt der, map. Jeg tror, jeg engang spiller det også med min lille søster. Ja. Hvad skal man lige være? Jeg føler lidt, jeg er mest... Og jeg gør egentlig respekt hele tiden. Okay, jeg har en sindssyg. Respekt for dig. Nej, de finder mig lige her. Okay, det er godt. Hvor er det der sted? Det er ikke nogen steder. Hvor er det der? Ja. Det gør jeg ikke. Jeg kommer ikke derind. Og det er den, der først overlever 3 gange, ellers den, der vinder 3 gange, ja. Den, der først vinder 3 gange, har votet. Nu hvis man starter med den, der skal skyde, så kan man bare ikke få et point på den runde, så det er bare ærgerligt. Jo, hvis du dræber alle. Ja, okay, så kan man. Men så er det kun den person, der får point, som der startede med det. Ja. Så er det der, vi mener. Prøv at spectate mig. Mit er mega godt. Ja. Spectate. Okay, det er faktisk godt. Er der en, der kom nu i en dyne? Prøv at spectate mig. Jeg har gået til et sted. Sådan der. Ja, det er sindssygt. Hvordan må du komme ind i det der rum? Ja, det er det. Og kig bare. Så fandt du det. Der står en skyder ikke ret langt væk fra mig. Okay. Jeg har 67 coins tilbage. Hvad? Jeg har 67 coins tilbage. Hvad mener du? Jeg har, fordi jeg lige brugt nogen, jeg har 67 penge tilbage. Hvordan bruger man egentlig sine penge herinde? Det er en shop. Ja. Der er der en, der powers, så kan du købe dem, du trykker på dem. Okay. Så ser du, hvad det koster. Nu må jeg så sindssygt meget lyd. Nej, den bruger man... Nå, jeg kan bruge dem herovre. Det her, det er godt. Det er godt. Det er fint. Okay, så kan man heal. Ved du hvad, Mikkel, vi skal også have noget content. Gem det på rundt. Der er ikke noget content. Vi er også bare rundt, det er også. Der er ikke nogen... Hej, lille Sikker, jeg er en vinder. Hun var dårlig hende der. Så fik vi begge et point. Man kan bare blive til en eller anden lille ting, og så bare gemme sig. Det var faktisk så. Den her juleindsætning. Nå. Men nu har vi begge to. Så har vi et point. Ved du, det er snart jul. Vi tager den her, det er jul. Nej, det bliver bare. Det er jul. Det er jul. Det er jul. Det bliver farven nok af den der skotur. Jeg skal bare finde et eller andet lille op og gemme mig med det. Så. Ikke noget, man kan bruge til at være lille. Okay. Mit død. Du kan lige forbi mig. Ja, det kan jeg godt se. Og skyderne helt over den anden side af mappen. Nu kommer han herover med.
Okay, han er efter mig. Ja, det er det. Mikkel, dø! Dø! I go in spectate. Please dø. I go in spectate. Jeg har dodge. Ikke dræb mig. Hun går aldrig, eller personen går aldrig ind i huset, så derfor er jeg bare herinde. Det er sådan en sige. Så nu brummer jeg igen. Du skal. Nej, så står personen stille. Det er fordi jeg frøsede ham. Nej, Storm, det er snu. Det er snu. Nej. Nu kommer anden ind i det, han går ud. Nå, der var det. Nej, der var ikke dig, der døde! Nej, det var ham lige foran mig. Nej! Han ved, at jeg er herinde. Jeg tror, han ved, at jeg er herinde. Hvorfor er han sådan dræbt dig? Ikke skyd kasserne, ikke skyd kasserne. Kom nu, du skal dø. Lad være med at skyde kasserne. Kasserne har ikke gjort noget. Kasserne løber bare rundt. Jeg ser. Der dræber mig. Jeg vil dø. Dø! Dø, din handball! Nej, jeg vil dø. Yes! Dø! Nej. Dø! Nej. Dø, din! Græskar. Kom nu, jeg skal over det. Du skal ikke over det. Jeg får det skyde efter mig. Ja, der! Nej! Men Mikkel, jeg var det bedste hider. Jeg stod, jeg var bedst hider. Det kan man ikke tage og bruge til noget. Men jeg tror bare, det ender med at blive lige for næste runde måske. Du har bare det. Hvis jeg bliver, så skal jeg bare drikke, og så får jeg penge. Squid Game! Vil du have Jimmy faktisk også god? Ja, hjemmevenner. Du har ikke brugt Camelo op. Okay, jeg gider ikke bare. Nej, du kommer også lige med mig. Ej, hun kommer over det for dig. Jeg får altid trykket på spectate. Se. Okay, Ej, jeg håber virkelig ikke, hvad hedder det? hvis jeg bliver nu, så... Nej, jeg bliver ikke. Nej. Så er det dumt ud. Jeg har et godt spot. Det har jeg bare ikke. Hold Mikkel her, kom herover. Nej, Storm, lad være. Han er AFK. Nu er han skulderdyr. Jeg kan ikke stå på ham. Hvis han ikke rykker sig inden... Han bevæger sig. Men han dræber sig. Han er også spændt. Hej, Markus. Han er også level 0. Jeg tror aldrig, han har spillet før. Men hvis han ikke dræber Han dræber os. Dø. Døde du? Nej, jeg er ikke død. Hvor skulle jeg dø? Nej, Storm, der er ikke plads til dig. Der er plads til. Flyt dig. Der er plads til nogen. Du kan ikke se, der er to. Jo, man kan så. Nej. Du ser den der pude, hvor stor. Jeg kan ikke se noget. Er det også en skyder på? Nej. Nej, det bliver en anden. Hvor kan lige for det der. Jeg løber. Jeg skal væk derfra. Jeg alder en. Kan jeg bare sige. Det er bare en yogamåtte. Det er bare en helt normal yogamåtte. Der er ikke noget mere. Det er bare en helt normal yogamåtte. Helt normal yogamåtte. Jeg er bare ikke en helt normal yogamåtte. Det er en af de der træningsting.
Bastard. Ej, det står rundt i mig. Jeg er så færdig. Du skal dø, Mikkel. Du skal dø. Nej, jeg skal ikke. Han gik væk. Jeg tror, han var en øjendråber. Let's go. Dræb mig. Prøv at se, jeg står lige her og hopper. Dræb mig. Nej. Dø. Nej. Nej! Ved du hvad? Så vandt vi begge, selvom jeg selvfølgelig var bedst hider igen. Nej. Ved du hvad? Jeg blev bedst hider 2 gange, så vi bare siger hvad. Jo. Ja, du vandt. Ja. Og så vil jeg bare sige, have en rigtig god dag. See ya!